skal gå forsigtigt. Nå, kan man høre dem? Ja, for søren. Jeg ved ikke, det er... Så du skal nok få det godt, lille hønepøn. Ej, hvor jeg glæder mig til, de er nede i hønsehuset. Godt det. Ja, det gør jeg. Se lige her, så går vi ind. Så skal I bo på en lille pind. Så pøne, høne, pøne, pøne. Se så. Dav. Se, så står hun så og beskytter. Ja. Så. Værsgo. Ja. Sådan, ja. Se. Nå. Ej, nu er jeg glad. Det kan jeg godt forstå. At se lige der. Her skal du sidde hele aften, Karen. Ja, og så kan jeg se dem inde fra køkkenvinduet. Ja. Hvor er de søde.